YouTube. Det bøger her. I dag skal vi prøve at råde med sådan noget baglygtemaling. Eller baglygtetoning. Men jeg har ikke tænkt mig at male mine baglygter. Det bliver sådan lige lidt for ulovligt til mig. Så vi må prøve at se, om vi kan finde noget andet, vi kan male. Den plade der, den er lidt standard, er den, ikke? Ja, det hjælper lidt på det. Men vi kan godt lave den federe. Det ser fedt ud, mand. Cool. Kunne de der to der ikke også være meget fede i helt sort? Så kan man bruge baglygtmaling uden baglygter? Ja. Det kan man sagtens. Ses næste video. Hej.